velkommen! Alle sammen. Tak. Til den grønneste af alle grønne høringer. Og hvad sagde vi? Hvad sagde vi? Vi skriver nu 2017, og intet har rykket sig nævneværdigt i de 20 år, der er gået, siden en gruppe mennesker fra Christianias Kulturforening og Omegn påbegyndte det omsiggribende undersøgelsesarbejde, som skulle føre til den første store høring om cannabis i Danmark, langt ude i hampen, en høring om hash, hamp og kultur. Den fandt sted i den her skønne grå hal, ikke så koldt var det, i oktober 1997. Nogen hørte, for nogen var der også dengang. Historien gentager sig. Vi havde oplevet alt for mange dårlige sider af forbudspolitikken, og besluttede derfor at undersøge, hvorfor der overhovedet var opstået et forbud af netop brugen af cannabis. Vi fandt blandt andet ud af, at der aldrig havde fundet den evaluering sted af FN's enkeltkonvention om narkotika fra 1961, The Single Convention on Narcotics from 1961. Og den slags love, der bliver der altid fundet en evaluering sted efter et stykke tids afprøvning, hver gang en ny lov bliver vedtaget. Enkeltkonventionen blev således automatisk ratificeret i Danmark uden videre debat i 1963. Cannabis var hermed kommet ind under narkotikaloven og hvad den har været lige siden. I vores samfund savnedes ikke kun omsorg og forståelse over for problemers opståen, men også mere ånd i rusmiddeldebatten. Derfor opfandt vi et åndeligt nævningeting, bestående af agtede og respekterede borgere i deres bedste alder, og de skulle følge tre høringer i rap, og på den sidste komme med en konklusion. Vidner og eksperter fra både ind- og udland deltog i høringerne og repræsenterede de politiske partier, retsvæsenet, politiet, medicinalindustrien, behandlingsområdet, sygehusvæsenet, forskere, læreranstalter, landmænd, græsråd og brugere med flere. Allerede en måned efter den første høring fulgte endnu en høring. Denne gang inde på Christiansborg, hvor Christianias Kulturforening samarbejdede med Sundhedsudvalget under Esther Larsen fra Venstre. Høringen fik det poetiske navn Folketingets høring om hash. Og vores åndelige nævninge fulgte også med her. Selvom alle involverede havde anstrengt sig til det yderste, og især nævningene havde arbejdet hårdt, så skete der intet. På den tredje og konkluderende høring, alle gode gange tre, en slutspurt, i januar 1998, afholdt på Rytmisk Musikkonservatorium på Holmen, voterede nævningene bag lukkede døre, og kom frem og konkluderede, at cannabis i alle former skulle legaliseres i starten, dog som en forsøgsordning under kontrol. Alligevel lyttede regering og Folketing ikke til os. Endnu en gang kom intet nævneværdigt ud af vores fælles anstrengelser.